ad. Nej, nej, nej! Weiss, den er ude! Et bredt udvalg af apparater, der kan blæse. Et bredt udvalg af knap så behagelige drikkevarer. Og så en forhindringsbane. Værsgo. Til både Victor og Jakob på rød hold, og Frederik og Katinka på det blå hold. Shoot! Wow, det var hurtigt. De har allerede tabt en. Ja, så er det altså ned og tage en lille slurk. Så skal den ind der. Jeg ved ikke, hvad det var, men det var ulækkert. Lidt ulækkert. Det ser godt ud, det der. Okay. Ja, ja. Nå, nu har de teknikken. Godt! Ej, det var hurtigt. Sådan der. Vi skal kun drikke en. Vi skal lige drikke et glas mere, så vi har til næste del af banen. Og så er det altså ballon og hårtørre. Det bliver så klamt ud. Nej! Du går op og drikker. Nej, nej, hvad var det? De er cirka lige langt. Ej, det er lort. Nej! Sammen fælde. Hvad er det? Jeg tror, jeg har fundet lidt en teknik. Jeg drikker bare lige en masse, så vi har nogen klar. Ja, det går det ikke. Det er selvfølgelig også en mulighed. Nej, for helvede, hvor er det svært! Det er svært ordentligt. Kæreste, jeg skal. Nej, 10%. Du har jo. Det var eddiken. Det var eddiken. Godt. Hey, teknik. Okay, taktikken er, luk meget lidt luftudgangen, så det er sådan dukt. Okay, det skal være langt fra, Jakob. Det er innovativt. Så kom du! Ja. Nej! Er den der? Den er ude! Nej! Det er dig! Det er din tur! Jeg tænker, Frederik. Centimeter fra at være færdig med den her del af banen. Ej, du ved det i hvert fald, hvordan banen er. Og det der, det startede så skidt med de der fyndtørre, og så endte det jo i den rene triumf, og altså føring til røde hold. Ja! Nej, det er ikke. Red, hvor er du der? Det er ret nemt, det her. Vi prøver lige det der. Okay, du skal huske at holde den her. Ja. De er helt ude af skiden, tror jeg. De prøver ligesom at lave en dæmper. Ej, det er med godt, det her. Måske en god idé. Eller hvad? Jeg tror, det kan vi bare holde den her. Det der til gengæld er ved at ligne en klar sejr til blå. Den er vandet lige før opløbet. Så er det forfra for Frederik og Katinka på den sidste tredjedel af banen. Vi nærmer os målstregen. Flyt dig. Der var den. Sejr til blå hold til Frederik og Katinka. Mens Victor og Jakob må ud og finde nogle blade at blæse til. Det her var det klammeste, jeg nogensinde har drukket. God!